Hej alle sammen, Train4.dk her. Jeg vil bare lige... det her er en introducering af min YouTube-kanal. Det er fra Rendsborg, da vi var i Rendsborg i går, som var en lørdag. Og der er den bro, hvis I kender den, over Kielerkanal i Rendsborg. Og jeg valgte også at tage nogle billeder af signal, og det er mig. Det er sådan, jeg ser ud. Det er også mig. Og det er mig, der sidder og snakker i telefonen med min far, da vi sad i tog på vej hjem fra Rendsborg. Og det er mig, tæt på. Og til sidst tog jeg lige et billede af det der. Men det var det. Okay. Og